kæler vi bare for dig i stedet. Så kæler vi bare for dig i stedet. Alvina er også en største. Nu kaster den dybt, eller nu kaster jeg den ind der, så hun ikke kan finde. Hun går sgu bare derinde alligevel. Eller også finder hun en ny pind. Yep. Aha. Hvis I kan. Vibe, kom, du får skridt af. Nej. Kom så. Nu kan jeg rigtig. Uden trav. Fortsæt. Lidt magtet stille. Kom så. Shh. Det går da pisse godt i dag, Emma. Hvad sader alt muligt? Ja, så er det bare typisk, stopper lige foran kamera, når det er dig, der beder en om det. Bare så jeg ikke kan få Naja med. Klap hende.
så, Emma. Så kommer hun. Kom så. Det går da godt. Kommer helt i galop og alt muligt. Ja. Jeg tror, det er 4 minutter. Det er lige meget. Hvad? Nu får hun ikke lov. Og stadigvæk. Sig noget, ja. Det skal den have. Så er det her. Hvad? Filmfirma.